Det giver de danske børn mulighed for at møde en fremmed kultur. Ikke bare som ord i en skolebog eller som billeder på en film, men i levende liv. Det handler om. Og jeg har også bogen. Projekter bygger på mennesker. Nu skal jeg møde en, der i mange år har været med til at organisere kulturbesøg i Kalundborg. Vi finder ham på biblioteket midt i byen, hvor han også lige skal stå for at udlåne bøger og musik til kommunens børn. Ja, jeg hedder Søren Vind. Jeg arbejder på Kalundborg Bibliotek, og vi er vilde med at få gæster fra det store udland på besøg. Vi inviterer trupper af optrædende børn og unge fra ikke-vestlige lande til vores kommune. Når de kommer her, bliver de indkvarteret privat, og de leverer nogle workshops på skolerne. De her workshops handler om, at de lærer fra sig med det, de nu kan med hensyn til spil og danse og tromme og den slags ting. Kalundborg-egnen har i de seneste 7 år fået besøg af børne- og ungdomskulturgrupper fra forskellige lande i Latinamerika, Asien og Afrika. Grupperne har specialiseret sig i cirkus, drama, dans og musik, og de yngste har været helt ned til 10 år gamle. Senest var det en tromme dansegruppe fra Ghana, der var på besøg. Så arrangerer vi nogle små kulturmøder mellem de her unge mennesker fra udlandet og så de danske børn. Danske børn fortæller om deres liv, og de unge mennesker fra dette ikke-vestlige land, Ghana, Bolivia, de fortæller om, hvad det er hjemme hos dem. Og når det hele så er ved at være forbi, så leverer truppen af de unge mennesker fra det fremmede land, de leverer et show til hele skolen. Det synes vi er en fantastisk ting. Det handler om den internationale dimension i folkeskolen, og det handler om integration og inklusion, og det handler om, at i det hele taget, om at børn skal møde andet end lige det, der sker i deres eget land og i deres eget tv. Så er det.